Velkommen til denne video, hvor jeg vil vise dig, hvordan du indstiller beskedfunktionen, således at du får mails i tilfælde af nye korte nyheder. Vejledningen findes under FAQ om SharePoint, som jeg klikker på nu. Og jeg scroller ned til emnet og klikker på linket, der fører mig hen til de korte nyheder. De korte nyheder findes på et site, der hedder Noticeboard, og de korte nyheder ligger her i en mappe. Jeg klikker på værktøjshjulet og vælger webstedsindhold, og her ser du, at der ligger 63 nyheder på Noticeboard lige nu. Jeg vælger at se listen med vores nyhedskanaler. Under hver nyhedskanal ligger de aktuelle nyheder. Du skal nu vælge, om du vil have besked uanset hvilken nyhed der kommer under korte nyheder. Altså uanset hvilken nyhedskanal nyheden publiceres på. Hvis du vælger at vil have besked uanset hvilken nyhed der kommer, så vælger du liste i den øverste menu, og så vælger du giv mig besked, og så vælger du indstil besked for denne liste. Og her ser du, at du kan sætte beskedfunktionen op. I dette tilfælde vælger jeg at få besked, når der bliver lagt nye beskeder ind, og jeg siger OK. Nu får jeg en mail i min mailbox, uanset den korte nyhed. Hvis du ønsker selv at bestemme, hvilke beskeder du modtager mail omkring, så skal du vælge den nyhedskanal, du ønsker at modtage besked om. Dette gør du ved at klikke på de 3 prikker og vælge giv mig besked. Nu har du valgt nyhedskanalen HHX, og nu foretager du samme opsætning som i den foregående proces. Denne procedure gentager du for hver nyhedskanal, du ønsker besked fra.